KB-film er kommet ned til borgen for at se, hvorvidt de nu er kommet med byggeriet af den nye biograf. Kinorama i borgen. Står ved indgangen til borgen fra Jernbanegade, som fører lige ind til biografen. Lad os komme ind og se, hvor flot forhallen i biografen er blevet. Her ses den gamle biograf, som nu er fortid, som ligger nede ved Røghuset på Perlegade, som snart lukker, når den nye biograf åbner. Vi siger velkommen til den nye biograf i borgen, og farvel til den gamle Kinorama i Sønderborg.